der, Tanne. Hvor er du god. Yeah. Ej, hvor er du god. Så god. Dygtig, Tanne. Yeah. Ej, og så tag den der, Tanne. Her. Og så tager vi den. Hvor er du god. Hvor er du så god i den. Du kan tage den. Her. Ej, du kan tage den. Dygtig. Tag den. Dygtig, Tanne. Tag den. Sådan her. Det var godt. Nej, hvor er du god. Hvor er du god, så. Du er så god. Tag den. Dygtig, Tanne. Yeah. Nej, kan tage den. Hvor er du god. Så tag den der. Ja. Dygtig, Tanne. Ja. Hvor er du god. Tag den så. Ja. Dygtig var du. Du er dygtig, ven. Nej, hvor er du god. Så er den her. Ja. Tag den. Du er dygtig. Og så tag den. Og så tager Tanne den. Hvor er du god. Ja, den her. Dygtig, Tanne. Ja. Ej, den her. Det er den her, vi skal lege med. Det er den her. Dygtig. Sådan her. Dygtig. Ja. Dygtig. Godt. Det var godt. Dygtig. Ja. Dygtig, Tanne. Det var godt. Og kan vi lege lidt med den? Kan vi lege lidt med den igen? Sådan. Dygtig, ven. Dygtig. Sådan. Dygtig, Tanne.